Skaterboy og hans hund var ude at lege på skateboard i den store by. Pludselig fik Skaterboy øje på en bankrøver, der løb lige imod ham. Flyt dig! Bob havde netop spist sin donut færdig og hoppet på sin motorcykel for at fange røveren. Skaterboy kom hurtigt på benene igen og fulgte med i jagten på bankrøveren. Skaterboy hoppede op på sit skateboard og satte efter røveren. Skaterboy skød genvej og nåede røveren før politimanden. Skaterboy redder dagen.